Jeg vil gerne snakke om det, jeg synes er Socialdemokratiets allerstærkeste ideal, og det er det demokratiske organ. En god socialdemokrat, han lever og ånder demokrati. Eller hun ved, at demokrati det er mere end at sætte sit kryds hver fire år. Men når vi går ud af dørene her, når den her weekend den er slut, så er det altså ikke et billede, som den almene dansker deler med os. Vi er ikke engang top 20, når det kommer til demokratisk selvtillid, at ens stemme nytter noget, at det kan betale sig, at engagere sig i foreninger. Fordi flere og flere stiller sig selv det spørgsmål, hvad nytter min stemme? Jeg tror ikke, de mennesker nogensinde har oplevet en stående kongres stå og klappe. Jeg tror ikke, de mennesker deler særlig meget med andre mennesker. Nok, vi skal have mere fælles. Derfor så håber jeg, at I ude i kommunerne vil lægge bedre rammer for foreningslivet og deltager Danmark, at vi ved det næste medieforlig får lavet et ordentligt forsvar for public service, så det at levere god journalistik bliver andet end bare at sælge aviser. Fordi demokrati er først ægte demokrati, når vi har alle med. Vi må aldrig nogensinde købe præmissen om, at man ikke skal være deltagende, når det kommer, og ikke skal være oplyst, når det kommer til demokrati. Demokrati er sådan en holdsport, og sådan, ligesom det er med et hvert godt sportshold, så er det et bred trup, der holder distancen, mens en smal trup den knækker i midten af sæsonen. Så derfor så skal vi have alle med. Og det må aldrig nogensinde ske, at det danske demokrati ikke holder distancen. Tak for ordet. Tak for det.